Så sætter jeg den her, ja, og så snakker jeg om det med møbler, og så går jeg ud og henter den anden. Ja. I dag skal vi se på Designmuseets mest elegante stol. Ordet møbel kommer fra latin og betyder mobil. Et møbel er noget, man kan flytte. Den her stol, den kræver to hænder. Den er tung, den er svær at flytte. Mange af de danske møbelarkitekter var vilde med den her stoletype. Men der er faktisk nogen, der har gjort det meget mere elegant. Her er den lette stol. Samme, simple bundestol, lavet super let, super elegant. Det er en stoletype, som opstår omkring 1807 i Norditalien, området Girardi. Super tynd, fin i detaljerne og må regnes for en af de mest elegante udgaver af denne her stoletype. Den er sådan lidt antikt inspireret af det, der hedder empire-stil med udskæringerne og så videre. I slutningen af 1850'erne, så bliver stoletypen udkonkurreret, fordi at tonetmøblerne, som vi kender fra caféer, bliver udbredt overalt. Men de her stole bliver taget op igen i 50'erne, 1950'erne, og det er på mange måder en optimal stol. Og der er alt for mange designere i dag, der glemmer det vigtige krav til en stol, at det er vigtigt, at man kan løfte den med én hånd. Den skal ikke veje mere end 2 kilo, så er den for tung. Jeg kan faktisk også godt lide den her, fordi den er djerv, og der er en ærlighed ved den, ikke? Den gør ikke noget nummer ud af sig selv. Det gør denne her. Jo. Altså den praler jo lidt og sådan at se, hvad jeg kan her med de her detaljer og sådan, ikke? Altså den her, den er bare det, den er.